Der var engang fire prinser, der hver for sig og sammen var dybt ulykkelige. Samtidig sad der langt ude på landet et får og gloede dumt på sin herre, og han gloede tilbage. En dag fik prinserne den idé, at fem skulle man være for at være rigtig lykkelige, og snart kom folk fra nær og fjern for at gøre deres hoser grønne hos prinserne. Ude på landet sad fåret og dets herre stadig og gloede dumt på hinanden, for det var det bedste, de vidste, og det eneste, de kunne. Prinserne blev ved med at lede, og de havde aldrig drømt om, at det skulle være så svært at blive rigtig lykkelige. Fåret og dets herre havde nu fået nys om den ledige plads som prins i musikkens verden, og besluttede, at de ville prøve deres lykke. Men inden da var der mange andre, der ville vise deres talenter, men uden held. Endelig en dag blev det fåret og dets herres tur. Fåret stod stadig og gloede, men dets herre brød ud i sang, og som ved et trylleslag begyndte det at groove. Den femte prins var fundet, han blev kronet, og alle var lykkelige. Også fåret, der vil stadig stå et sted og glo. For mig det at være en del af Zapp Zapp, det er venskab. Det er stinkende fedt. Zapp Zapp passer mig godt, stilmæssigt. Zapp Zapp er min familie. Det er en udfordring at være sammen med folk, som er anden type. Og ja, sådan er lidt anderledes. Grunden til, at vi spillede det, jeg startede med at spille, det er fordi, at det er det musik, som vi gerne vil spille, og det er det, som står vores hjerte nært, og det er ikke fordi, at det er noget med, at vi tror, at det eventuelt kunne være godt og smart at spille det, fordi det vil være pisse hipt om nogle år eller noget. Det er fordi, at det er det, vi gerne vil spille, ikke? Der var også et behov, måske på det tidspunkt, for noget udskiftning i dansk musik. Der var kommet måske lidt for meget af det samme. Det at lave musik er jo præget af den genre og den person, man er. Og der tror jeg, det er meget vigtigt, at man ligesom taler hinandens sprog i et band. Der er ingen grænser. Alt er åbent, og alt kan lade sig gøre. Du kan aldrig blive god nok, eller... Det er spændende. Man kan både spille musik, hvis man er teknisk vildt dygtig. Man kan også spille musik på et andet niveau, hvor man ikke behøver at være så dygtig individuelt, men som band er man nået sammen. Det fascinerer mig. Det at vælge et stykke musik, som gør en glad, det mener jeg er ren energi. Når man smiler, og når man er glad, så er det den bedste energi. Altså, der er mange, der kører i pressen på Zapp Zapps image, frem for den musik, vi spiller. Det tror jeg, fordi at i starten der skrev de meget om, at vi var et nyt band, og musikken, og bla bla bla, og så videre. Sådan. Så skal de finde noget nyt at skrive om, og så er Iran blevet en af de mest sexede mænd i Danmark, og det er så et godt emne at tage op. Jeg kan godt forestille mig for Iran for eksempel, der jeg er egentlig glad for på mange områder, at jeg ikke er hans sko. Når vi sejler over med Storebæltsfærgen, og der er en lille flok pigespejdere med, eller et håndboldhold, eller to busser med ja, håndboldpiger på 14-15 år, ikke? Så går hele overfarten for Iran med at skrive autografer, autografer, autografer. Det vil jeg ikke kunne have klaret. Men Iran, han synes, det er fedt. Han synes, det er sjovt. Og han elsker at snakke med folk. Det kan give sådan en lille rusken i bandet, og hvor nogle gange man tænker, ej man, hold kæft, man, nu skal de snakke med ham igen, ikke? Jeg vil også være med, ikke? Og det kan nogle gange give nogle sjove diskussioner. Der er mange, der mener, man ændrer sig, når man bliver populær, eller når man er del af noget, der bliver populært, ikke? Og jeg ved ikke, om man ubevidst gør det, men det er ikke noget, jeg føler, at jeg sådan overvejer. Gud, var jeg blevet underlig omkring det, og hvorfor siger jeg lige pludselig nogle ting til folk, og sådan tænker over det? Altså, jeg føler, jeg er mig selv hele tiden, ikke? Og det tror jeg er vigtigt. Altså, at man beholder begge ben på jorden, og man ikke tror, at man lige pludselig er en fans masse. Altså. Der er ikke forskel på at være trommeslager i Zapp Zapp eller at være tømmer. Det kan være, vi har fået vinger på, men der er en eddermame med en fed magnet til jorden, ikke? I'm gonna fly.
just fly, fly away. Fly, fly, fly. Thank you.
Now.
Everybody scream for the band!
ja. Er klar, hvor dejligt I er? Er klar, hvor det? I er for fede.